Min mor og far døde for 5 år siden i en togulykke. Nu er jeg kommet på børnehjem, og jeg føler mig så ensom og alene. Jeg bliver mobbet i skolen af en pige ved navn Selina, og jeg kan slet ikke følge med i undervisningen. Kom så, Susan! Nå, det har vi vist kisser, hva'? Du er da rigtig kommet ud at cykle? Ja. Synes du selv, det går godt? Jeg synes ikke, det går så godt. Nå, der har vi vist kisser, hva'? Du er kun langsomt til at cykle, hva'? Også til at gå. Hej, kisser. Pjevs! Hvorfor det ikke være så mod hende? Hvad? Kisser? Kisser! Hører du overhovedet efter? Jeg er meget distraheret hende. Jeg er ligeglad. Det er heroppe, det foregår. Og Anne! Jeg har sagt, du ikke skal lade det. Vi skal lade det.